Jeg hedder Anders, og jeg er anden års lærling hernede på Hørvævsmuseet, og jeg skal lige forklare lidt om, hvordan sådan en væv den virker. Det grundprincippet, det er jo, at vi har en hel masse tråde, som vi lægger i et skel, så vi kan komme til at lægge en skudtråd ind imellem. Og grundprincippet, der skifter man bare fra den ene til det andet. Men skal vi nu have lavet et mønster her midt på, så skal vi have styret trådene enkeltvis. Og det foregår i det system her, som netop hedder Shokar-systemet, hvor så hulkorten heroppe styrer hver enkelt tråd. Og det er jo vigtigt, at de her tråde de sidder i præcis orden. Og det er en af de ting, jeg så har specialiseret mig i, at sætte dem på plads, når der er nogen af dem, der er knækket.